Vi har givet dig en masse risengrød, og så vores gode julegløgg, som du selv har lavet herovre. Ja, det er jo selvfølgelig det min julegløgg, men jeg skal sgu da have min gløgg. Det er den eneste måde, vi kan komme til liv igen. Bare lidt. Er du vågen? Hvad siger du? Fanden også. Du skal ud og pakke en rollebus. Om vi går. Ja. Fuck, det var godt gået, mand. Det gængste. Må nu bare det lort af kluns der. Det gængste. Så har vi ham på med. Det gængste. Men det skal times. Det Så er gængste. det lykkes. Det gængste. Vi skal have det perfekte tidspunkt. Det gængste. Skål for helvede! Gængste. Fuck julen. Fuck, det er lort, mand. Gængste. Har I fundet ud af, hvor han er? Nej, desværre. Ja, vi ved stadigvæk ikke noget om det. Men vi har en formodning om det jo. Så om det med dem, det kan altså kun være i larmen. Ja. Okay. Hvorfor vakler du sådan rundt? Hvorfor? Hvad er det for noget, du har på der? Hvorfor har du taget briller på? Er det mine briller? Det er noget sjovt, man falder. De 29 er! Så igen. Det er fint nu. Hvad med ham, så bliver det fint. Alt for det stille, men det bliver til.